I disse dage er over 100 nordjyske fodboldspillere i alderen 10-16 år samlet til det såkaldte SEIF Football Academy i Strandby. Her bliver de trænet af topprofessionelle trænere fra England. Der bliver gået til den på Strandby Ellings fodboldbaner, hvor der lige nu afvikles Football Academy. Her bliver 104 nordjyske fodboldspillere trænet af de engelske toptrænere Paul Smallwood, Stuart Christie og Bobby Burry. I've looked at you, and now I can go and do something even better, harder. En af dem er 16-årige Michelle Nielsen. Jeg har spillet fodbold i 10 år nu, og så er jeg herude for at lære nye teknikker og lære at kontrollere bolden bedre. Football Academy blev stablet på benene sidste år og er et samarbejde mellem Strandby Elling Idrætsforening og en række engelske toptrænere. Indtil videre er det blevet til 4 træningssamlinger, og resultatet er mærkbart. Vi har fået meget mere kompetente spillere ud af. Forsvarsspillerne er lige pludselig begyndt at se, hvor er jeg egentlig, jeg skal placere mig, hvad er jeg skal gøre. Midtbanespilleren, hvor skal jeg løbe i huller. Angriberen, hvor meget de skal presse. Altså, vi kan se på de 4 gange, at vi har fået mere materiale ud af. Det at blive trænet af engelske træner, det er også noget andet end at høre det fra danske. Fordi at her i Danmark, der øver vi mere sådan nogle simple ting som almindelige indersideafleveringer. Og det her, det er mere teknik, sådan med hvordan vi vender bolden og hvordan vi har kontrol over den hele tiden. Det lyder fint med Football Academy, men det er jo for bredden. Altså alle kan være med, uanset hvad plan man er på. Påskens træningssamling strækker sig over 3 dage, hvor spillerne får undervisning i at undgå sportsskader og spise den rigtige kost. Men det er selvfølgelig fodboldtræningen, der har størst prioritet. Og så har jeg lært, når jeg får bolden, hvordan jeg kan komme hurtigere ud, når man spiller, ved at få tage indersiden med, og så bag om mig selv, og så får jeg nemmere rundt om forsvarsspilleren. Så der er meget teknik i det? Ja, det er der. Og det noget af det er svært end lige det ser ud til. Men det er sjovt hele tiden. Sneak. Good. Now, turn!